Så er der flere bevægelser, der kan skabes, og det synes jeg er så inspirerende, at det kan lade sig gøre, at politik ikke bare er sådan noget teknokratisk politik, men det faktisk handler om at involvere folk og skabe interesse og facilitere en hel masse processer. Så på en eller anden måde er det her sådan et eksempel på, hvor fantastisk det andet demokrati kan være. Det er, at der både er masser af civile grupper, som ligesom kommer på banen og siger, hvad synes vi politisk, og så kan der være den der hjælp og støtte fra Christiansborg af. Så det er jo virkelig der, hvor en demokratisk bevægelse virkelig, og som alternativ også er, både bevægelse og parti, går op i en højere enhed. Ja, ved man noget om, hvor meget den slags betyder? Tak. Yeah. Jeg tænkte til Therese, måske ved du noget om, hvor meget den slags involvering betyder? Altså, for eksempel for politiske Ja. Altså, det betyder jo ekstremt meget, fordi det vi jo i øjeblikket vidner til, det er jo den her politikerlede og politisk fatalisme, hvor folk opgiver rundt omkring i verden og deltager i demokratiske processer. Og det sker jo både fordi, at folk ligesom ikke synes, det giver nogen mening længere at stemme til valgene, men også... Det er noget af det, Gunnar har snakket om. Der er for eksempel det her med de store møller, der er havmøllerne, og der er også sat nogle penge af til, at man sætter vindmøller op på land. En af de ting, der er fjernet, men det er jo så før den her energiforhandlingsproces, det er det, der hedder den grønne ordning, hvor man altså har givet nogle penge til kommunerne, sådan at man i lokalsamfundet har kunne sige, ja, vi får godt nogle møller op. Nogen kan synes, de er generende. Til gengæld så får vi nogle penge at arbejde med til lokal egnsudvikling af forskellige slags. Og det er jo... Det gør det bare. Tak for spørgsmålet. Okay. Hvor længe de kommer til at gælde. Vi kan være lidt bange for, at det bliver sådan en ret kortsigtet løsning, man kan finde enighed om. Fordi det er tiden frem nu til 2030, der er det allervigtigste tidsrum for, om vi kommer over på den anden side af 2030, sådan at vi har styr på klimakrisen og kan få den dæmpet, eller om den kommer ud af vores hænder, og temperaturen kommer til at stige voldsomt meget hurtigere. Der er mange ting i den her klimaforhandling. Det er omkring 100 år. Vi skal bare styrke det endnu mere. Så Danmark bliver førende nation i denne grøn omstilling, og det er den, vi er brændende på. Så har Knud en kommentar alligevel. Ja, solceller på tæt. Så hvis det var opbakning fra almindelig folk, så den projekt måske går i gang. Men det var ikke opbakning. Så det var iskøjte bene eller noget, så det var ikke drab ind beslutning. Så stadigvæk med ikke dyrke energi på City 2 tæt. Kæmpe stort tæt. Rigtig god point, fordi vi skal ikke kun skærme jord. Vi skal tænke på alle de høje bygninger, som rundt omkring os, og udnytte det. Så jeg synes, both for slate, så vi har rigtig god mulighed, som igen alternativet lever. Hvis vi har 50.000 underskrifter, så det bliver lovpligt til at putte det på folketingsmøde, og så vi begynder at så skrive det. Så det er fint. God initiativ. Ja, okay. Ja, så det der. Thank you.
stjerner.